Kan vi ikke lege gemmeleje, mor? Jo, det kan vi godt. Afsted med dig. Juhu. Sig kuk kuk, Lotte! Hvor er du henne? Ja, det var mærkeligt. Sig kuk kuk, Lotte! Kuk kuk! Lotte? Kuk kuk! Kuk kuk! Hvad? Nej, vel? Nej. Nej. Nej, der er mig net. Lotte, nu er det altså ikke sjovt mere. Hvor er du henne? Sig kuk kuk. Kuk kuk. Vel? Ja, kuk kuk. Kuk kuk kuk. Altså, hvad er det, der sker? Det er jo helt kuk kuk. Lotte, hvor fanden er du?